Hallo YouTube, og velkommen til episode 1 af Factory Town. Brand new. Anyways, jeg håber virkelig, at I hyder og nyder påsken. Jeg har virkelig gået det ekstra stykke for at virkelig at give jer det, som, som jeg håber på, I kan lide at se. Så. Men Factory Town, det er lidt ligesom mange af de andre spil, jeg sidder og spiller. Det er et lille hyggespil, set op fra. Det handler om, at man skal samle ressourcer ind, man skal give dem til byen, den by, man selvfølgelig selv bygger op. Og så skal man møde deres, hvad kan man sige, needs, eller deres ting, de gerne vil have. Hyggeligt lille spil, det kan købes på Steam. Det er vist ikke forfærdeligt dyrt. Og jeg synes, det er meget hyggeligt at sidde og spille. Men uden for meget ævle bævle, lad os lave en bane. Vi går med Sandbox, fordi det er... Vi går med custom. Vi tager en custom. Så vi sætter sessionen op her. Vi går efter en default. Random. Så går under edit. Map size. Vi siger infinite. Resources. Vi siger plentiful. Så går vi med, lad os se en gang her, nej, det tror jeg egentlig er fint, nej. Create. Nå, lad os se på det. Okay, sådan som det virker, det her spil her. Jeg håber ikke, at lyden er for højt, jeg har ikke lige fået testet det. Anyway, sådan som det virker, det er, at vi får en hovedbygning til at starte med. Den har en lille inventory space, hvis vi kan sige det sådan. Det bliver større og større, alt efter om vi opgraderer det, og så videre derudad. Men om ikke andet. Vi har nogle små mænd. De her små mænd her, og damer. Ligner små hygge legomænd. Damer. Dem kan vi have fire af, oppe i hjørnet. Se her, der er fire ud af fire. Det vil sige, at vi har ikke mere plads, fordi vi har ikke flere huse. Den i midten her giver os præcis fire. Vi kan have fire huse på nuværende tidspunkt. Vi kan kun have et town hall, det vil sige den her. Og den skal være inden for den cirkel, I kan se, når jeg holder musen over det her. Den skal være inden for den cirkel her. Det er her, hvor min town er, kan man sige. Derefter så har vi selvfølgelig penge. Penge får vi ud af, hvad det hedder, vores by, når vi, eller vores, ja, vores bygninger, når vi bygger dem, som skal have needs. Så giver de os penge, til de, at vi kan købe mere. Det er basically sådan, det virker. Man kan markere dem alle sammen og sige, hvor skal de gå hen, hvis jeg nu siger, gå derover. Derovre, så hopper de alle sammen derover. Og der er en, der man har nogle rigtig flotte googly eyes der. Det er godt. Jeg tror jeg faktisk, de alle sammen har. Vi vinder. Nej, næsten alle sammen. Den emo, vi har en bonbon, hvad har vi her? Og så har vi frøken Brunette, og ja. Jeg kan egentlig give dem navne. Nej, det kan jeg ikke. Det kunne være meget sjovt. Nå, anyways. Det vi starter ud med, det er, at vi skal have noget træ. Så hvis vi sætter dig til at hugge noget træ og aflevere det herover i vores town hall. Vi vil også gerne have noget sten, så vi siger... Stop. Ja. Så vi siger til dig, at du skal hente noget sten og putte det ind i town hallen. Vi skal sjovt nok bruge både sten og det. Vi vil egentlig også gerne have noget mad, men det vil jeg ikke putte ind i town hallen, for det bruger vi ikke til at bygge med. Det bruger vi jo sjovt nok til at... og gik til vores huse. Vi har nogle huse her. Hvis vi lige vender dem en gang, sådan der. Vi bygger sgu et hus der. Skal vi bare bygge alle husene? Ja, det er godt. Så stiller vi dem mod hinanden. Så gør vi sådan der, og sådan der. Så tager vi noget, hvad kan man sige? Noget at gå på. Det er vigtigt, at de har noget at gå på. De kan godt fungere uden at gå på dem. Men hvis vi klikker på en af husene, så står der her, at den er level 1 på nuværende tidspunkt. Den skal have 1 ud af 10 for at stige level det her hus. Hvad det her hus gerne vil have, det er, at den vil gerne have vand. Den vil gerne have mad. Den vil gerne have, hvad kan man sige, ressourcer til at bygge huset bedre ved reparationer. De vil gerne have tøj, så de kan få noget varmt tøj herpå. Og så vil de gerne have medicin. Så vi skal starte med at udfylde, hvad kan man sige, de her needs, de har her. Jeg ved tilfældigvis, at mad er altid en god sauce at starte ud med. Problemet er, at alle husene vil gerne have det, og vi har kun lige pt. En, der kan levere.
Vi har sådan set to. Så vi sætter de her to til at levere vores ting, og så får vi penge. Fordi de er jo glade for at få deres materialer. Så det vi starter ud med nu, det er, at vi bygger nogle flere mænd og damer. Vi kan forhåbentlig få en mere, hvis det er, de gider samle lidt flere penge ind. Sådan der. Nej, flere penge. De burde selv levere til alle husene. Når det ene er fyldt op, så burde de automatisk gå videre til den næste. Så nu er de mad. Det næste, de gerne vil have, det var hvad det hedder, vand. Så hvis vi lige bygger med en brønd hurtigt, den har vi her. Den brønd koster os 25, det står hernede i hjørnet. Koster os 25 sten og 10 træ. På nuværende tidspunkt har vi kun rå træ, men vi har rå sten. Og rå sten, det var fint nok til at bygge den her med, der kan vi bruge rå sten. Men vi skal have noget til at lave træet om med. Så jeg tænker, at vi starter lige ud med en gang at gå ind. Hvor er det bygninger, ja? Det er her. Lumbermill. Det er den, vi gerne vil have. Den koster 5 sten og 5 træ. Eller undskyld, 10 træ. Så hvad vil vi lige starter med at få vendt den rundt og sat herover til nærheden af træet? Det ville være nok være det smarteste, det ville det ikke. Fuck rundt i alle kisten her. Sådan der. Og så laver vi lige lidt vej til dem her, hvis vi får lov. Sådan der. Jeg tænker, at vi lige får tre mere til at hente tre. Sådan der. Og så er der et lille trick, man kan gøre her. Hvis jeg tager hen her og stiller her. Nu kan vi lige sige, at den her den skal lave planker. Hen her behøver ikke gå særlig meget. Hvis jeg siger pick up, og så skal hun bare samle tre op. Og så skal hun smide tre ind her. Så skal hun ikke gå så langt. Så skal hun bare gå frem og tilbage i det der lille stykke. Og det kan vi så også gøre med den her. Vi siger pick den der op, og så drop det off her. Så burde hun selv finde ud af at, ligesom at gå et lille stykke. Senere hen, så skal vi ikke bruge så mange af de her mennesker, der bærer ting. Fordi at så får vi conveyor barrels og alt sådan nogle ting. Så bliver det lidt tech-agtigt, ikke? Så skal vi have marker og sådan noget. Det bliver godt. Nå, vi har nu hø. Det vil jeg også gerne have gulerødder. Så vi sætter lige en til at have en gulerødder til dem også. Så det er jo meget fint. Men vi begynder nu at få noget træ op. Ud af vores planker, vi så hiver ned heropfra, ikke? Nu skal vi se engang. Her er planker, det gør der, sten og planker, ja. Vi har råd til én mand mere. De her huse koster også mænd. Det er meget vigtigt, man husker det. De koster nemlig arbejdsfolk. Og vi har én ud af fem arbejdsfolk. Jo flere arbejdsfolk, vi putter ind i husene, jo hurtigere går det. De behøver ikke fysisk at bygge mændene, men du skal have dem i reserve heroppe, kan man sige. Ligesom. Vi har kun 11 ud af 12 lige nu, det vil sige, at vi kan kun bygge én ting. Men på nuværende tidspunkt, så siger jeg, at nu har vi lavet første achievement, så vi kan sige, tech level vil vi godt op i. Så vi får nu adgang til nogle flere ting. Den her bygning her er en markedsplads, den er super fed. Og jeg skal forklare jer lidt hvorfor, fordi nu bygger vi den. Altså, hvis vi kan. Markedsplads. Der findes flere forskellige typer af markedspladser. Der er den her, den er til mad. Og hvis vi bygger den og siger, at den skal sidde til vejen lige her. Lad os bare sætte den der. Vend den rundt en gang. Og så lige give den noget vej. Hvis vi kan få noget mere træ, kom. Lidt mere træ, så er den der. Det gør, at vi nu kan stoppe dem her. De skal nu ikke længere hente mad til hvad kan man sige, hver enkelt lille hus. Så nu kan vi sætte de her to her og sige, hent dem der og proppe ind i markedspladsen i stedet for. Fordi markedspladsen, den går folk selv ned fra, de usynlige folk, der bor her, går selv ned og henter det hos markedspladsen, så jeg behøver kun at dumpe det her. Hvilket betyder, at de ikke behøver at lave, hvad kan man sige, gå rundt til alle tingene. Så, det er meget praktisk. Vi har en tech level mere, der siger happiness. Hvis vi går op i den, så kan vi få plus 4 huse mere. Hvilket er meget fedt se, hvad kan man sige, hvorfor man har en markedsplads, fordi ellers så skal vi eddermame have mange mennesker lige pludselig. Vi sætter lige husene op sådan der. Så har vi 8 huse sat op nu allerede. Vi mangler igen 3. Håber på, at vi får fikset det problem snart. Det er selvfølgelig også sætter også demanden op på, hvor meget ekstra man skal have, hvad det hedder ting og sager. Det er meget vigtigt, at der er vej til alle tingene, ellers så virker det ikke. Nu har vi en pil herover, den siger, at vi nu kan opgradere vores town hall.
det venter jeg lige med, for der er ikke nogen grund til at bruge alle vores ressourcer på nuværende tidspunkt til at opgradere for. I hvert fald ikke før vi har en brønd og sådan lidt af hvert. Men vi kan jo om ikke andet lige lave en enkelt lille dudelut mere. Og så kan vi bede den om at gå til brønden. Fordi vi burde kunne bygge en brønd nu her lige om lidt. Mangler vi kun sten. Vi mangler 4 sten. For det kan lade sig gøre. Det vi gør, det er, at vi bygger brønden lige ved siden af igen. Vi burde nok bygge den her. Fordi så skal den ikke gå så langt, når den afleverer vand. Og vand er... skal bruges til mange forskellige ting, men på nuværende tidspunkt, så skal vi kun bruge det til det her. I kan se, de her de står her og glor, fordi at der ikke er mere plads. Så det fortæller mig, at vi henter mere end rigeligt af det her, hvad det hedder, korn, eller hvad fanden vi nu skal kalde det. Så det vi gør, det er, at vi henter noget uld også, fordi det mener jeg godt, de kan bruge. Nej, det kan de sgu ikke. Så sætter vi det til at hente gulerødder. Jeg ved ikke, om vi har gulerod nok, men I kan se her, den er fyldt op i stok her, så vi laver rigeligt korn. Men vi har ikke, vi har garanteret ikke nok gulerødder. Fordi dem har vi nul af, så de bliver delt ud hurtigt. De her tal ændrer sig, når det er, vi får sat noget vej til de her huse, de slet ikke sat til nemlig. Nå, men vi har nu nok til vores brønd. Jeg behøver ikke at lave vejen. Man kan. Jeg mente godt, du kunne aflevere direkte den her, kan du? Nej, det kan den sgu ikke. Og nederen. Vi flytter lige brønden igen. Jeg mente, den kunne aflevere direkte til. Hvis den ikke kan det, så er det bare røv. Vi sætter lige dig derovre. Okay, det vil sige, vi bærer bare om at droppe det off. Så burde han selv forhåbentlig, hvis vi siger pick up og leverer hertil, så burde han selv gå rundt til alle husene og give dem vand. Nu skal vi bare lige have lavet noget sti her, hvis jeg må det. Jeg mangler stadig 3. Okay. Så flere workforce til 3. Og så må vi bruge nogle penge. 3 er sådan en ting, man altid mangler. Og det samme gælder for sten, så lad os lige gå helt crazy på sten også. Så har vi brugt alle vores arbejdsfolk, men det går nok. Fordi at, igen, den her, den bruger ret meget. Eller sådan der. Men nu har vi da med sådan noget overskud, hvilket gør, at jeg nu kan bygge noget sti. Det gør også, at de her huse bliver sat til. Og vi nok får et problem med vores korn nu. Fordi nu har jeg kun én til at hente det. Men det er okay. Den skal gå en lidt dum vej lige nu, men det går nok. Det alt sammen laver vi om på et eller andet tidspunkt. Lige nu der er det bare opstarten. Vi får noget, en god mængde sten ind nu. Vi er oppe på 23 sten. 24, vi går hurtigt op i 3. Så det er godt. Den næste bygning, jeg godt vil have, det er en general store. Det er en, ligesom den her, den leverer mad. Så er der også en, der leverer, hvad kan man sige, værktøj og træ, sten og så videre til husene. Og vi har flere mængder, altså flere typer af penge. Så jo højere op vi kommer i research og alle de her ting her, jo flere typer penge skal vi bruge. Det er selvfølgelig også sværere for os at lave tingene, men det kommer ligesom af sig selv, ikke? Men vi kan lige kigge på mappet, mens vi lige samler noget ind. Vi har forskellige ressourcer, der kommer sådan lidt udefra her over det hele. Det her over, det er noget medicin. Det her, det er, hvad det hedder, jern. Det her, det er en pære. Det her, det er noget cotton, det vil blive brugt til tøjet. Så er der nogle tomater herovre, noget mere kul her har vi her. Det er også noget kul, det her. Jern og kul ligner meget hinanden, men I burde kunne se forskel, hvis I sådan lige kigger efter. Det her, det er gråt, men stadig tæt på sort. Og det er det, der får det til at blive sådan lidt forvirrende, fordi det her, det er sort, men det er blankt. Nogle af de her kanter her er blanke. Hvilket får det nogle gange, hvis det er, man ikke har det stående ved siden af hinanden, så lige pludselig er lige hinanden. Anyways, så er der det herovre, det er noget sukker. I ved, Sugar Kings fra Minecraft ligner lidt derhenad også, ikke? Nogle flere gulerødder, så har vi noget mana-krystaller heroppe. Dem skal vi slet ikke bruge nu, så det gider slet ikke overveje. Igen, så har vi nogle vandsten her. Skal vi ikke bruge lige nu. Der er nogle bær. Bær kan vi teoretisk ikke gå ind med det samme at bruge. Nogle dragonfruit.
Jeg er simpelthen sikker på, at det her er forkert. Simpelthen sikker på, at de vokser på en kaktus-lignende ting. Det her, det ligner mere en palme. Nå, anyways. guld, selvfølgelig. Vi har guld. Så har vi noget mandasten, vi har noget fejersten, vi har kul, flere dragefrugt og så videre derudad. Og nogle airstones. Nå, hvis vi vil have mere område, så køber man det for de der penge derop. Og det bliver dyrere og dyrere, jo længere ud vi kommer, og da jeg skrev infinite, så kan vi komme infinite den her vej. Og den anden vej. Men for nu, så har vi kun revealet det her stykke af mappet, vi kan ikke gå ud på den anden side, før vi køber området. Man kan få flere town halls, så vi kan have flere byer, kan man sige, så vi kan komme og få rigtig mange ressourcer ind. Det kræver selvfølgelig også, at vi laver mange ting. Så. Det hele hænger lidt sammen, ikke? Anyways. Vi har nu fået, opgraderet de her huse til level 2. Det står her. Det er level 2 ud af 10. Hvilket gør, at vi nu kan have en lille smule flere folk. Så i stedet for, at de har 2 folk hver, så har de nu 3 folk hver. Det gør en lille forskel, men ikke meget. Jeg kan så se her, at de mangler mere brød, og de mangler mere gulerod. Det, der vi går efter, er, at de altid er stokket op her. Så der altid ligger noget i dem. Og det er det, der er vigtigt. Hvis vi løber tør, så mister vi penge, og så mister vi level på vores huse. Så det er vigtigt, at vi altid holder den oppe. På nuværende tidspunkt var jeg godt klar over, at vi ikke kunne holde den oppe, fordi vi manglede mandskab. Så det vi lige gør nu, det er, at vi tager 2 mere til gulerødder. Så er der 4 på gulerødder. Og så tager vi 2 mere til hø derovre. Og så er der 3 på hø. Jeg mener, det burde kunne holde gulerødder og hø oppe. Mener. Ikke 100% sikker. Men vi kan lige holde øje med den et øjeblik, mens vi stadig lige arbejder nogle ressourcer op, kan man se. Vi burde meget gerne få den næste happiness-udvikling her, lige om ikke så længe. Det er nemlig rigtig noget med, at det har noget at gøre med, at man skal finde balancen, så man ikke overproducerer for meget. Men samtidig vil I gerne overproducere, sådan, så I ikke løber tør. Så det er sådan, man skal lige finde balancen, at man ikke overproducerer fuldstændig sindssygt. I forhold til, hvor meget demandet er. Så. Find balancen. Det er det vigtigste. Jeg kan se, at vi ikke... vi er ved at være fyldt op. De kan holde 4 af hver type items. Så vi er ved at have gulerødder nok i alle husene, kan jeg se. Så vi giver dem lige lidt mere tid, selvom vi har brug for flere folk. Vi kan ikke have flere huse på nuværende tidspunkt. Men nu kan I se, at nu gik alle de her i stå. Så det er jeg lidt håbet på, vil ske. Se, det der skete nu, det var, at jeg blev fuldstændig fyldt op af træ og planker. Hvilket betyder, at jeg nu kan bede dem her om at lave noget andet, fordi vi har rigeligt træ og rigeligt planker. Så vi siger 2 mere til gulerødder, 3 mere til hø, og så burde vi have maxet det ud. Vi kan begynde at bruge æbler. Det burde få deres happiness lidt højere op. Så det kan godt være, at vi vil sætte nogen til æbler, men jeg synes, det er meget langt væk. Spørgsmålet er, om jeg ikke hellere vil have en general, der står og begynder at fodre dem med træ og sådan noget. Ej, nu har vi fodret med æbler. Det er fint. Vi dropper off æbler her. Så må de gå det længere. I hvert fald lige indtil jeg finder en anden løsning. Og en anden løsning, det finder vi. Okay, hø får vi for meget af. Det de her betyder her, at de overproducerer, de når ikke at blive færdige med at aflevere det. Så jeg holder lige øje med dem, hvis de alle sammen har stået stille med 3 eller 4. Så tager jeg 2 af dem fra. Og ser om det er nok. Vi kan lige opgradere den der fra happiness af. Vi får nu plus huse. Teoretisk set, så burde jeg bare lade dem stå nu, for nu får vi flere huse. Så vi lader dem lige stå et øjeblik, fordi at, vi går garanteret ned i den anden ende nu her. Og vi skal også lige holde øje med cirklen, den kan være inde. Den har også en cirkel. Så vi kan ikke bygge huse uden for den her cirkel her, så virker den ikke længere. Det burde ikke være et problem på nuværende tidspunkt, vel? Så mange huse har vi heller ikke.
Men det vi gør, det er, at vi simpelthen lige går ind her, så siger vi, vi laver nogle flere huse her, og så laver vi et hus mere der, og der kan ikke stå et hus. Det er også fint nok. Men vi kører lige en sti ned her, og så tror jeg altså, at vi laver en brønd mere, og så sætter vi en person mere til brønd, hvis vi har en i overskud på et tidspunkt. Så får vi lige se, om det er nok til, at, om vi overproducerer nu. Om ikke andet, vi har nu plads til noget mere workforce, så lad os lige sætte nogle flere af de her tosser op. Jeg vil godt lige have en til noget vand, fordi vi kommer til at mangle vand nu. En er jo ikke nok. Vi har en, der render rundt op den her brønd her. Nu skal vi have en, der render rundt ved den her brønd og fylde de hus op, der forhåbentlig er i det her område. Så kan den her overfylde de her hus, der op i det her område. Her. Vi skal måske have en enkelt en til arbejde fra denne her af. Sige drop off der. Så laver vi en pickup af træ, putter den i den der, og skal du lade være. Det giver mere fis med dig. Og drop off der. Så har vi en, der arbejder herover hele tiden. Vi har fået rige træ ind, vi får sten ind, ja. Lad os lige kigge på, hvad der ellers er. Vi kan lave en general school, vi kan også lave en skole. Hvad skolen gør, giver os research. Vi burde måske vente lidt med research. Det ved jeg ikke. Vi kan bygge research og se, hvad det er, den, den skal bruge. Så vi sætter lige research op herover. Og så kigger på, hvad det er, den reelt set vil have. Den siger, den vil have vej til. Det var jeg næsten godt klar over. Det er derfor, vi har vej herop. Så den kører vi ned her. Og hen til. Vi kan researche, hvis vi har bøger. Bøger bliver lavet ud af papir. Vi har ikke noget papir i øjeblikket. Og så har vi forskellige typer af research. Der er forskellige unlock, kan man sige. Og så kan vi se på, hvad det er, vi får ud af at unlocke de forskellige. Og som I kan se her, så skal vi bruge ret mange forskellige ting til research senere. Hvad vi gerne vil have, vi vil gerne have basic logistic. Så den sætter jeg selvfølgelig til. Så den er nu markeret. Så nu vil vi gerne have basic logistic. Den skal bruge 12 papirer. Altså dem der. Hvilket vi skal lave i lumbermillen. Det vil sige den herover. Den kan nemlig også producere papir. Den kræver træ, vand og arbejdskraft. Så hvis vi sætter den til. Og så går over herover, så vi tænker her, den vil have vand, så derfor bygger vi også noget vand til den. Sjovt nok, det er lidt hurtigt at bare klaske en vand op til den. Vi kan bygge en enkelt workforce mand, sige hent noget vand, prop det ned i papirland. Det burde give den vand. Det gjorde det så ikke. Drop off. Hvorfor laver du ikke noget? Okay. Pick up vand. Drop off vand. Pick up det her. Drop off her. Du siger, du ikke laver noget. Hvorfor laver du ikke noget? Ah, det er derfor. Det er den her, jeg ikke har fattet det. Drop off. Pick up. Drop off. Okay. Det var derfor, den var gået stå. Jeg havde ikke fået klikket ordentligt på det. Så nu får den her vand, den siger selvfølgelig, at den ikke har brug for så meget vand, men det lader vi være for nu. Så nu får vi papir. Vi burde også få papirerne ind her, for jeg har bare bedt dem om at hente alt, hvad der er til ledigt derinde, som der er plads til. For nuværende tidspunkt. Så har vi ikke så meget sortering. Så vi tager den her, så siger vi specifikt hent papir. Og afleverer over her. Jeg er egentlig ligeglad, hvad det er, du har med, for du har altid papir med. Så den her, den vil altid gå og aflevere papir her. Når vi så får noget papir ind her. Nu vil vi gå ind i menuen igen. Vi vil gerne lave den der. Den har nu... Hvorfor gør vi ikke det? Den burde selv finde ud af, at den skal arbejde. Nå, det er fordi... Ah, selvfølgelig, vi bruger de forkerte mønter til den, det er klart.
Så vi skal først have de røde mønter, før det er, vi kan begynde at research logistic. For at få de røde mønter, skal vi have lavet alle de her ting. Så vi kan give dem planker, eller smeltet sten for at give for røde mønter. Vi kan give dem plank. Skal vi give dem nogle planker? Nu står de her og glor, fordi at, der er ikke mere sten at hente, men dem lader jeg lige være for nu. Så det vi gør, det er, at vi bygger en general store. For at give dem planker. Og den kan vi sgu placere der, det er så er den ikke i vejen. Det, så går de i gang igen, fordi vi lige har brugt noget sten, ikke? Så vi beder dem her over at tage planker op og droppe planker off der. Jeg tror ikke, det er nødvendigt, men jeg tror ikke, det behøver mere end én for at få nok røde mønter. Om ikke andet. Så nu kan vi se, nu begynder vi at få nogle røde mønter, og happiness stiger igen. Derfor så kan vi unlocke flere huse. Husk på, hver gang vi sætter flere huse op, skal vi bruge flere ressourcer. Så vi skal også lige passe på, at vi ikke kommer til at lave for mange. Nu siger jeg hende her, at hun ikke længere har plads til at putte papirer. Og det er fordi den her over, den er sat til at hente begge dele. Så det vi lige kan gøre, det er, at vi lige kan gå ind i dig og lige stoppe dig engang. Og så kan vi sige, hent kun planker. Og aflevere her. Og så kan vi tage den her, og så kan vi sige, hent kun papir, og aflevere her. Det burde stoppe mig i, altså burde stoppe dem i at, hvad kan man sige, stå stille. Hvilket gør, at hende der nu går i gang med at hente papir igen. Så nu kan vi lige research den her op. Det er godt nok et, jo, okay, fint nok. Vi tager den her. Så kan vi lige gå ind og kigge på, hvad det er. Den laver en... så vidt jeg kan huske, laver den her mel. Ja. Den laver det om til mel. Så hvis vi går ind i den her, så kan vi se, at vi har greens. Det vil sige bare rå hø. Det kan de sidde og gnave i. Det synes de er lækkert. Det gør de ikke, vel? Den giver én happiness. Den giver én mønt. Og så giver den en point i experience. Den er lidt ligeglad med. Den betyder ikke noget for mig lige nu. Men den her, den giver 4 mønter, når de afleverer den. Så vi vil langt hellere lave dem her om til, hvad det hedder, mel direkte, for at få mere ud af vores, hvad kan man sige, green. Vi kan aflevere stadig begge dele, hvis vi vil. Men hvis vi går ind i husene, inventory, så har de kun en vis antal plads. Så vi vil gerne have de højeste materialer, vi kan få, liggende ind i husene. Der er ikke nogen grund til at fodre dem lort, hvis der vi kan fodre dem noget, der er bedre. Så, det er også dine ting, man lige skal huske at holde øje med. Så vi tager lige det her hus her, og så flytter vi det her over til vores hø. Og så beder vi dem direkte om at smide det ind i den her i stedet for. Det betyder, at alle dem, der faktisk står her, der lige nu henter hø, kan vi lige bede om at gå herud til siden. Så de ikke er i vejen. Så jeg får lov. Gå herud. Ah, okay. De har ikke lyst til at flytte sig. Så vi gør lige sådan her, og så stopper vi dem lige alle sammen. De tydeligvis så er de totalt mongoler lige nu, og kan ikke finde ud af at flytte deres numse. Og jeg ved godt, jeg får samlet nogle af dem op, der også har æbler, men det er fint nok. Sådan der. Så har vi de fleste af dem reset igen. Okay. Det vi lige gør, det er, at vi siger, at vi tager 6 styks til hø. De skal så drop off her. Vi siger til den her, den skal lave det til mel. Så prøver vi med en enkelt en, der picker op mel og leverer her. Så tror jeg, vi skal have nogle flere på æbler, for dem tror jeg ikke, vi fik nok af. Så derfor siger vi æbler, som vokser på buske i det her spil her, en eller anden underlig grund. Virkelig ærgerligt. Virkelig underligt. Jeg tror ikke, det er æbler, faktisk. Det ligner bare æbler. Jo, der står sgu æbler. Ja, det er lavet at spille spørgsmål nogle gange. Ja, i det her spil her, der mener de, at æbler vokser på buske. Vokser på træer, men det behøver vi ikke fortælle dem, der har lavet spillet. Så burde vi have rigeligt papir i den her nu, det har vi også.
Vi kan se herovre, hvor meget research vi har mulighed for at researche herovre. Vi har lige nu 36. Det efterlader os med en del af dem her. Alle dem her, de er på sten, så det er fordi vi igen, vi bruger ikke sten nok. Det gør vi lige om lidt. Hvad er det, jeg sidder og trykker på? Her. Vi har dem der, vi har det der, vi kan lave huse, vi kan sætte flere huse op. Det kunne vi en eller anden sted godt, fordi vi alligevel er ved at fuck det hele op og rykke rundt på det hele. Hvorfor er det, jeg bliver ved med at trykke på de mærkelige knapper? Herover så er vi uden for rækkevidde. Vi er alle jo tør for plads til alle vores huse. Vi burde være inden for rækkevidde her, så vi kan godt sætte et hus her og et hus der. Vi burde også kunne sætte et hus herover. Hvor lang rækkevidde har du? Masser af plads. Så vi burde stadig kunne have et hus her. Grunden til, at den siger, at den er uden for rækkevidde, er, fordi vi ikke har nogen sti til den endnu, sjovt nok. Så nu har vi maxet vores hus ud igen. Nu kan vi lige køre den her ned og den her ned. Så burde de være tilkoblet. Så lad os lige se, hvordan det ser ud. Den her, den får ikke nok hø ind. Så vi sætter lige tre mere til hø. Og jeg tror, det er nok med en, der afleverer, fordi vi har ikke noget i inventoryet. Lige nu der har vi 0. Det betyder, at hun følger rimelig godt med den ene, jeg har sat til at flytte tingene. Så det er okay. Men nu når vi har nogle af de røde herovre, så kan vi jo begynde at researche logistik. Hvad den giver os er en form for vogne eller skubbe ting, hvor de kan skubbe tingene frem og tilbage. Udover det, så giver den os også hvad kan man sige, en måde at sortere på. Vi vil også gerne have den her. Så det er den næste, jeg meget gerne vil have. Det er den, der decideret giver mig muligheden for at bygge en vogn til de her folk her, så de kan køre rundt i en vogn. Vi skal også have masonry, men alting kommer til sin tid, ikke? Som I kan se her, så får vi igen, vi får noget storage, vi får noget workshop, vi får mulighed for at lave nogle wooden bælter, det vil sige, så vi kan... Hvad det hedder? Det er basically nogle ruller, så de kan rulle ting på. Og så er der en slide, der kan de slide ting ned af. Og så en vogn. Jeg normalt bruger ikke de her ting her, men jeg tænker for the purpose of video, så kan jeg godt vise, hvordan det virker. Så vi researcher lige de her dumme skubbe ting og sådan noget, for de skal researches. Vi mangler masser af ting og sager. Hvordan ser det ud her? Og vi får rigeligt med det der ind, og vi kan sagtens følge med at flytte, så det burde ikke være et problem. Altså igen, det er et meget lille hyggespil, så det er ikke sådan noget, hvor man tænker, wow, det er bare besværligt, eller det er eddermame svært, eller ja. Som vi kan se her, den har masser af ting at arbejde med, men den laver ikke særlig meget. Og det er fordi, at... Der kun er en mand, der arbejder, og han arbejder på fuld smadre, ikke? Så det vi gør, det er, at vi siger til ham, at du kan få to mænd mere at arbejde med. Det burde sætte det her hastigheden lidt op på det her. Hvilket burde være nok til at holde den her nede. Så det ser fint nok ud nu. Jeg tror, det er bedre arbejdsstilling. Giv ham nogle flere arbejdsmænd. Så kan vi opgradere Town Hall. Skal vi gøre det? Det, der sker, når vi opgraderer Town Hall, det er, at den her den bliver større cirklen, så vi har mere plads kan man sige, til at bygge vores by på. Vi kan opgradere den igen, vi har rigelige penge, så det går nok. Udover det, så får vi kan man sige, større husnummer. Så hvis vi kører den her større op, så får vi mere. Så. Det er nummeret af linkede huse, det vil sige, hvor mange huse vi kan linke sammen. Sjovt nok cirklen. Lad os se engang her. Fik jeg nogensinde bygget den her genus, der står andet der? Nå, hvad har vi ellers fået? Vi har fået mulighed for at store ting. Det er lidt ligegyldigt lige nu. Det bliver en realitet senere. Lomper med har vi ikke brug for. Vi kunne nok godt bruge en work-ting her. Okay. Så vi kan lave nogle hjul. Hjul skal vi bruge for at lave,
for at lave vogne og andre ting. Vi kunne også godt tænke os at lave noget cotton for eksempel om til noget cloth, så vi kan lave noget tøj på et tidspunkt. Jeg ved tilfældigvis, at vi skal bruge det her nede på et tidspunkt, så jeg siger papir, og det her det skal også laves om til bøger. Så det, der sker nu, det er, at vi skal have givet den her alle de her fire ting her. Men det har vi ikke folk nok til, så det fikser vi lige. Så vi siger, at den her mand her, der er en dame, skal, hvad det hedder, ikke levere det der i hvert fald. Den skal, den henter træ. Så du går herover, og så picker du træ op, og så dumper du her. Så går du herover, og så siger vi, at du henter papir. Og det dumper du så her. Så skal vi bruge cotton, det vil sige, så sætter vi de her tre til at hente cotton. Det havde vi herovre. Havde vi noget tættere på? Nej. Så lad os bare hente det her cotton, der er her. Det smider I herovre. Så skal den bruge... så har den det der, og så laver vi det der. Godt nok. Så skal vi have to folk mere. Det er så her, hvor jeg burde overveje at lave de her sådan, hvad kan man sige, opbevaringsområder. Så skal vi ikke lige sætte tre stykker op, tror jeg. 1, 2, 3. Lad os være med at trykke på de dumme knapper. Det kan jeg ikke bruge til noget. Okay. Så her der samler vi hjul op. Den vil vi gerne dumpe her. Den her samler bøger op. Den vil den gerne dumpe herover. Så vil jeg gerne lige fange alle dem her, der samler... Nej, det vil jeg egentlig ikke. Det burde være fint. Hjul og bøger. Det er det, der skal samles op. Så er det bare et spørgsmål, om den her kan finde ud af at arbejde. Jeg håber, at den kan. Og ellers er galt med jer herovre. I kan ikke få et eller andet, fordi hvad? Ah. Du skal aflevere der. Dig, du har hvad? Det er dig, der har papir, så vi sætter lige dig herud. Jeg ved, hvad dit problem er. Vi skal samle papir op her, og så skal vi dumpe det der. Dig, du kan ikke hente planker lige nu, fordi at hvad? Er vi løbet tør for planker? Det er vi kræftede med. Det er fordi vi løbet tør for træ. Det havde jeg slet ikke opdaget. Okay. Det løser vi hurtigt. Vi tager lige dem her, så laver vi lige en ordentlig workforce. Jeg havde slet ikke opdaget, at vi løbet tør for træ. Ja, drop off der. Kunne jeg skulle holde øje med det. Så burde den her gang gå i gang med at arbejde igen. Så kan vi lige begynde at se her. Herover der har vi masser af mel nu. Det vil sige, at vi har for mange, der henter hvad det hedder, blomster. Eller ikke blomster, men korn. Ikke? Og jeg kan se, at vi har ret mange for mange. Så det vi gør, det er, at vi lige flytter en til at starte med. Nej, vi finder to til at starte med at se, om det jævner ud. Fordi de står fire lige nu og venter. Jeg har ikke noget problem med, at der står en eller to og venter. Som sagt, to er ikke noget problem. Men lige snart de begynder at stå mere end to, så begynder det at blive et problem. Så nu kan vi så godt bede dem her om at hente noget træ og smide det. Nu henter vi tre direkte til den, og tre direkte til den. Fordi så blander de sig ikke rigtig i hinanden, så det er meget fint. Så kan vi gå ind i research, kigge om der er et eller andet nyt, vi skal researche. Det er der, og vi skal researche den her. Så kan I se her på billedet her, at man kan putte det på den ene ende, og så bliver det automatisk ledet ned af her. Og så bliver det puttet ind i den her, og så kan vi lave en togvogn, der eventuelt kan bære det videre. Vi tager også lige en masonry, den kan vi også bruge til noget. Så kan vi begynde at lave bedre stier blandt andet, og vi kan lave vores sten om til de der glatte sten. Hvilket er en god ting. Hvad har vi ellers, vi lige kan pille på?
Ja. Se, nu igen, nu står der rigtig, rigtig mange her. Bare står glor, det kan jeg ikke lide. Så vi fjerner en mere. Måske to, faktisk. Jeg vil gerne have så lidt, der bare står og laver ord en brik som muligt. I hvert fald her til at starte med. Nå, anyways, vi kan lige vise, hvordan det her fungerer, det her sliding-nåd her. Så hvis vi nu tager det fra, hvad det hedder, fra stenen af. Nej, det er måske åndssvagt. Vi tager det fra æblerne af, fordi det er simpelthen så langt væk alligevel. Så det vi gør, det er, at vi siger, vi laver den her her. Den må jeg ikke, hvorfor må jeg ikke den? Åh, jeg mangler tre hele tiden, fedt. Flere arbejder til dig, og langt mere træ, tydeligvis. Kæft, vi bruger meget træ. Mere træ. Flere arbejdstosser. Mere træ. Træ kan vi godt lide. Stadig ikke nok. Sådan er det. Men jeg tror, I har lidt idéen om, hvad det her spil går ud på. Ja. Hvad kan man sige, bygge et system op. Og Solida en elsker systemer. Den kan godt lide fabrikker, og den kan godt lide at lave underlige, mærkelige fabrikting. Og det er, hvad det her spil er. Det er fabrikting, samtidig med, det er sådan et hyggespil. Men jeg tror sgu ikke, vi når så meget andet den her episode her. Så det bliver til næste episode, vi får bygget nogle andre ting. Så er det der. Men jeg håber, I nyder jeres påske derude og min nye serie på det her spil. Lad mig endelig vide, om I synes, det er godt, dårligt, skidt, fantastisk eller så videre derudaf. Altid godt med noget feedback. Anyways, I må hygge jer på YouTube. Ses!